God eftermiddag. Traditionernes tid er over os. Julen er fyldt med dem, og nytåret har også sine. Her hos os i Knuckle Grease, der er en af de helt store traditioner, at vi mødes i dag til rejemad og bobler og min nytårstale. Bare i nogle timer, så går vi igen hver til sit med vores egne traditioner og nytårsfester. Det er en af de hyggeligste dage på året, hvor vi også inviterer vores hustruer med. Især i år, der glæder jeg mig til, at vi skal fejre nytåret. Vi er nemlig i vores nye lokaler. Den flytning, der har ligget og luret i snart 5 år, er endelig en realitet. Og vi har alle glædet os til at vise frem og starte det nye skrueliv op i vores garage. 2023 blev trods alt et år, hvor der var plads til køreture. West Coast Run, Burning Heart, shelterture, Myrner og Møller på hver sin tur til Norge, og selvfølgelig den årlige sommertur. Igen i år til Jørgensens sommerresidens i Gaslunda. Stor tilslutning, blæret vejr, masser af hygge, og selvom Fonnesbæk prøvede at ødelægge det hele, så blev det en super fin tur med masser af fede veje, bakker og sving. Vi har været et langt og strengt byggeår igennem, men vi har udstået det. Sammen er vi lykkes med at rejse vægge, bygge hems og båse, sætte døre og vinduer i, montere trappe, lave el og varme, bygge bar og smedje, samtidig skille den gamle garage ad og indrette den nye med mange elementer derfra. I Rabalderstræde er der nu kun vores ekko tilbage. Et ekko, som forhåbentlig giver genlyd her. Vi har gjort det. Og det er uden at rive hovederne af hinanden. Der har været bølgegang og småråberier, men vi kom igennem som en hel forening. Uden tab. Det praler jeg med. Der er ikke mange, der kan komme helskindet igennem det, vi har gjort. Så tak til alle. Og også tak til dem derhjemme, der har været meget tolerante. Built, not bought. Det er et almindeligt brugt udtryk i MC-kredse. Det er et anerkendende, nærmest rosende udtryk, som er møntet på et projekt, man selv har udtænkt og udført, og ikke bare købt sig til. Det gælder også vores nye sted. Vi har selv lavet det, vi har selv udtænkt det, vi har selv udført det. Og jeg tror, vi alle glæder os til de roser, der venter, når vi i løbet af foråret kan slå dørene op til Grand Opening i syd. Vi har stadig til gode at indrette vores båse og customizere de sidste ting, både ude og inde. Men skallen er færdig. Og hvis jeg tænker tilbage på, hvordan den gamle garage så ud, da vi startede i 2015, så er vi allerede et år foran her. 2024 står og banker på. Et år, hvor der bliver meget mere tid til at hygge i stedet for at bygge. Det glæder jeg mig til. Der er rigtig mange, der har trukket meget store veksler på at få det her til at ske. Nu skal vi puste ud og nyde det. Skrues det skal der, men det bliver på motorcykler. Og der skal køres, der skal samles oplevelser i stedet for værksted. Hvad der bliver af arrangementer i det nye år, det vil vise sig. Nytårskur en gang i vinter, og sommertur er i hvert fald på programmet. Alle jer, der nysgerrigt har fulgt med på sidelinjen i 2023 og glæder jer til at se vores nye lokaler. Fat mod. Vi inviterer til et brag af en fest i løbet af foråret. Og I er alle inviteret og skal blot holde øje på Facebook. Der skal vi nok informere, når vi nærmer os. Jeg vil gerne sende en stor tak til de eksterne, der har hjulpet med vores byggeri. Uden jer intet hus. En særlig tak til Vestermarken, René, Benny og Jens, Horn og Lennart. Godt nytår til jer. En stor tak til næstformand og kasserer Tommy, der nu også er blevet min nabo, for at styre os sikkert igennem byggeøkonomien. Til resten af bestyrelsen for opbakning og gode holdningsudvekslinger. Og tak til alle medlemmer for at holde ud og holde øjnene på målet. Tak for 2023 på godt og ondt. Nu er vi her, og her hører vi til. And if you ask me where I'm from, this is where I'm from. Rigtig godt nytår.